Hej alle sammen, jeg hedder Mille. Jeg er Sofie. Og jeg er Signe. Og vi vil gerne fortælle lidt om Københavns Universitets årlige, meget kreative bordanmeldelseskonkurrence, hvor der selvfølgelig også vil være præmier. I år er det denne bog med den engelske titel Meter 210 af Hwang Sok-yong. Den handler om 3 generationer af jernbanearbejdere, og imens vi følger deres liv, viser bogen oplevelser fra almindelige koreanske arbejdere under den japanske kolonitid og frem til det 21. århundrede. Det er en helt fantastisk bog, men den er også forholdsvis lang. Så vi foreslår, at man måske kunne fokusere på kapitel 9. I det kapitel, der følger vi jernbanearbejderen Ilchol, der møder sin tidligere klassekammerat Daryong. Derudover så foregår kapitel 9 under Japans kolonisering af Korea. Det er også derfor, at karaktererne nogle gange siger japanske ord, og der bliver fortalt, at en af dem ikke kun fik et nyt arbejde, men han fik også et nyt navn. Det giver mening, fordi jeg blev lidt forvirret over, hvor vi er henne i kapitel 9. Jeg kunne ikke forstå, hvilket land vi er i. Hvis vi er i Korea, hvorfor snakker de så japansk? Og hvilken tid befinder vi os i? Ja, det kan godt være lidt forvirrende. Men kapitlet foregår et sted under kolonisering, som varede fra 1910 til 1945. Det er også grunden til, at karaktererne blandt andet fortæller om, at de lærer japansk i skolen, eller som nævnt, at de får japanske navne. Da Korea blev en japansk koloni, så indførte Japan en masse tiltag, som skulle gøre koreanerne mere japanske. Det var en meget typisk ting for kolonimagter at gøre, ikke kun Japan i Korea, men også andre steder i verden. Og vi har også lavet en lille gloseliste, som I kan finde herunder, hvis I som jeg falder over nogle ord, I ikke kender. Og det, der også er særligt ved kapitel 9, det er, at der udover det historiske aspekt, også er rigtig meget hentet i møde mellem Ilchol og Daryong. Fordi det er blandt andet der, hvor Daryong han fortæller en historie fra sin barndom, som ligesom lægger op til en masse forskellige fortolkninger. Og det er også i den forbindelse, jeg ligesom vil høre jer, om der var noget, I studsede over i kapitel 9 generelt, eller hvad I bare tænkte om Daryongs historie, fordi vi har ligesom her at gøre med en kollaboratør, som forholdsvis abrupt begynder at fortælle om sin kæletæs. Ja, altså, jeg synes også, at historien om grisen virker lidt som en dårlig undskyldning for, at Daryong han fremstod mere menneskelig. For han har jo den her samtale med Ilchol, og da han tilsyneladende ikke har nogen kvaler ved at forråde eller stikke sine landsmænd, så nævner han pludselig hans barndom med grisen, for at Ilchol måske skal se hans mere følsomme side, fordi han jo havde det så dårligt over at have slået den gris ihjel. Og det kommer bare på et meget pudsigt tidspunkt i forhold til den samtale, de ellers har. Ja, altså det er jo også det, der ligesom også får en til at tænke over, altså det der med at blive kollaboratør, fordi altså hvad er det, der ligesom får en person til at ændre sig? Og fordi som vi ser det i bogen, så lyder det til, at Daryong, han var en helt almindelig dreng, altså om ikke andet godhjertet og mere moden end andre børn på hans alder. Men altså han hjalp sin familie og blev praktisk talt enig forsørger for sin mor og søskende og så videre. Men hvad var det så egentlig, der skete, og hvad der var vendepunktet og alt det der, det synes jeg... Ja, men det er vel også den slags refleksioner, som kunne være interessant i forhold til konkurrencen, ikke? Helt bestemt. Helt klart, ja. Som altid så er der fuldstændig fri rammer for formatet af anmeldelsen. Det kan være, at I har lyst til at lave en tegneserie, en film, en collage, eller måske et digt eller en sang. Og som sagt, så kan I helt selv vælge, om I vil fokusere på hele bogen, den nævnte grisehistorie kapitel 9, måske et af de andre kapitler, eller I kan fokusere på det Mille nævnte med, hvad der kan få en person til at blive kollaboratør med kolonimagten. Eller I kan også måske tænke over ideen om, hvordan sådan en sød og kærlig dreng kan gå over til at stikke sine landsmænd uden rigtig at have det dårligt over det. Ja, og afleveringsfristen er den 29. november og kan afleveres på Barbaras kontor herude på KU. Og vi vil desuden gerne opfordre jer til at tage billeder eller filme jeres kreative proces og dele det sammen med os. Og nu til det spændende. Der er præmier til første, anden og tredje pladsen. Førstepladsen vinder 2.000 kroner, andenpladsen 1.000 kroner og tredjepladsen 500 kroner. Yes. Og i forbindelse med konkurrencen, så er der også en table talk, som vil fokusere på, hvordan det er at oversætte fra et asiatisk sprog til et andet sprog end engelsk. Og der er I også meget velkomne til at være med, og det, selvom det ikke er obligatorisk, så vil vi stadig gerne give jer muligheden.
Og det er den 25. oktober fra kl. 10.30 til 12 ude på Sønder Campus, Københavns Universitet. Yes. Og har I nogle spørgsmål, så skal I endelig ikke tøve med at sende dem til Barbara, hvis mail I også kan finde under videoen. Yes, og vi glæder os rigtig meget til at se jeres kreative anmeldelser. Hej Hej hej!